Det er Guds vilje, at vi skal leve i fred, ro, sundhed, tro på fremtiden og ikke i lidelse. Her er der en almindelig fortælling, hvordan der kommer lidelsen, hvordan vi skal komme ud af det med Guds vilje. Da Adam lavede synd mod Guds vilje, med ham mennesket arvede syndet og levede med syndet, og straffen for syndet er døden. Eneste måde Gud skal leve i fred med menneskene, var at Gud skal tage straffen. Derfor har Gud sendt sin søn, Jesus Kristus, på jorden. Han blev født i krop, omfanget af Helligånd over Jomfru Maria. Han levede ikke synd, lavede gode ting mod mennesket, vidste, hvordan vi skal blive helbredt, opstandelse og fortælle, hvordan vi skal leve. Jesus Kristus, i stedet for os, betalte straffen på korset med sin blod for vores synd. Han døde, var begravet, den tredje dag var opstandelse og kom op i himlen. Han er i live og kommer med på jorden igen. Med Jesus Kristus på korset har I fået fred med Guds. Vi blev fri for lidelse og fik Helligånd for at hjælpe os, og vi kan leve livet i Guds beskyttelse. Den glæde nyhed er, at Jesus Kristus kom og gav sit liv, hvor vi kunne leve, og når vi kommer herfra i stedet for døden, vi lever i et evigt liv sammen med Guds. Hvis I tror og tager den glæde nyhed i jeres hjerter, I bliver Guds børn. I kan også blive frelst fra straf for jeres synd og død, hvis I beder for Jesus Kristus. Fortæl i fred, tro på fra hjertet, tal med Gud. Han kan høre jer. Jesus Kristus, jeg kender og er enig i, at jeg var, hvor jeg fejlede, er fortrydt og frakender mig syndet. Jeg ved, du er Guds søn, som døde for os, men Gud og opstandelse dig fra de døde. Jeg beder dig blive mit Gud, styr mit liv, familie og alt, der er mit. Mange tak, min Gud Jesus Kristus. I levede i det med åbne hjerte. I var Guds barn og fik gave, frelst og evigt liv. Helligånd, kom i jeres hjerte med Guds kærlighed, hjælper jer med at komme væk fra den gamle liv og starte på nyt med at bede for Gud og læse Bibelen, til sammen med andre troende på Helligånd. Den indkaldelse er til alle mennesker på jorden. Hvert menneske skal tage det hurtigt, fordi efter Bibelen, Jesus Kristus kommer snart på himlen og tager mennesken døde og levende med tro i hjertet for at blive til sammen i den evige liv. Og på jorden vil der herske Guds fred. Derfor tager det vel hurtigt sammen med jeres nærmeste for at blive sammen evige, og døden ikke skille jer. Pris og ære Gud.